everybody got a deuce. What? Hjertelig velkommen. I dag skal vi prøve at flække om det her patient, som der står bag ved os. Så ja, vi skal bare prøve lige at løbe lidt. Kom. Kom her. Ej, så kommer der en til. Det var nede end det der. Seriøst. Seriøst, skal der lige komme en til? Okay, vi siger til ham, vi ender set. Og nu kommer han der. Vi kan bare ud med ham eller noget. Men der var måske skik op. Hallo, du må ikke gå ind i min celle. Hvad laver du? Ja. Nej! Abuse! Så nu drikker vi bare med. Ja, mand. Gigi. Så meget gigi. Tillykke, mand. Yes, fedt. Åh, hvor godt. Yes. Okay, lad os lægge det her op. Fint om. Nå, jeg vil bare sige tusind tak for smået. Hvis I smået, like, subscribe, hvad I vil. Og så ses vi bare i næste video. Hej. Det var nederen, det der. Seriøst. Seriøst, skal der lige komme ind til? Everybody got a deuce. What? Og hjertelig velkommen. I dag skal vi prøve at flække om det her patient, som der står bag ved os. Så ja, vi skal bare prøve lige at løbe lidt. Kom. Kom her. Ej, så kommer der en til. Okay, vi siger til ham, vi ender set. Og nu kommer han der. Vi kan bare ud med ham eller noget. Men der var måske du skal gå. Hallo, du må ikke gå ind i min celle. Hvad laver du? Ja. Nej! Abuse! Så nu drikker vi bare med.